I dag skal vi se, hvordan man opretter en WordPress-blog. Start med at gå til da.wordpress.com og tryk derefter på Få en konto nu. Her kan du udfylde med dit brugernavn og et kodeord. Derefter skal du udfylde med din e-mailadresse og krydse af i fluebenet herunder. Sørg for, at du har markeret Give me a blog og tryk derefter videre. Nu kan du så vælge et blogdomæne og en titel. Når du har gjort det, skal du tjekke din e-mail for bekræftelseslink. Klik på linket i mailen, og nu er du klar til at gå i gang. Tryk på View your site midt på siden, og så vil du blive taget til din blog. I højre side af bloggen kan du vælge at logge ind med det brugernavn og kodeord, du lige har oprettet. Når du har logget ind, kan du trykke på Posts, Edit og edit igen på den post, der allerede er skrevet. Her kan du ændre i titlen og teksten og skrive noget, der passer til din egen blog. Når du er færdig med at ændre, skal du trykke Update i højre side af skærmen. Herefter kan du klikke på linket øverst på siden til venstre, og du vil nu se din blog, sådan som den er kommet til at se ud. Nu kan du navigere ved at trykke på Site Admin i højre side, for at komme tilbage til værktøjspanelet. Tryk på Add New for at skrive et nyt blogindlæg. Og når du er færdig med det, skal du trykke Publish i højre side. Du har nu tilføjet et nyt indlæg og kan se det ved at trykke på din blogtitel øverst til venstre. I WordPress har du også muligheden for at ændre den tagline, det vil sige den lille sætning, der beskriver, hvad din blog handler om. Tryk på Site Admin, gå ind under Settings og General, og her kan du vælge, hvilken sætning din blog skal have. Når du har besluttet dig, skal du trykke på den blå knap nederst til venstre. Klik på dit link, og du vil nu se, at titlen er opdateret. Det er også muligt at ændre designet på din blog. Tryk igen på Site Admin, gå ind under Appearance og tryk på Themes. Der vil nu dukke en masse forskellige temaer op, som du kan vælge imellem.
Du kan se, hvordan din blog vil se ud ved at trykke på Preview. Og hvis du ikke er tilfreds med resultatet, kan du trykke på krydset øverst i venstre hjørne. Det kan du blive ved med alle de viste temaer, indtil du finder et, der passer dig. Når du har fundet det rigtige tema, skal du trykke i højre hjørne på Activate. Og derefter kan du trykke på linket til din blog igen for at se din endelige blog. Sådan opretter man en WordPress-blog, skifter tema og ændrer taglinen samt opdaterer med et par indlæg.